Jeg boede på Sjællandsgade, nummer 29. Tredje sal til venstre var mit lille slot. Der boede jeg med hunden Jean, han var min bedste ven. Kom der en pige hjem med mig og ville sove i min seng, så knurrede Jean og viste tænder, for den plads var hans. Så mødte jeg dig, du sagde du hed Christine, men kald mig Susie, sagde du stille. Jeg grinede lidt og sagde, du skal nok ende på sofaen i nat. Men du lagde dig ved siden af mig, og Jean løftede ikke engang hovedet. Den gamle hund kiggede bare på dig, som om han tænkte, hen slipper du aldrig igen, for vi rettede hinanden, da livet var ved at gå galt. Du flygtede fra et hjem med vold og flasker, jeg kæmpede med alkoholen hver dag. Ingen af os var perfekte, men sammen blev vi stærke. Susie, du blev mit liv, og det har du været lige siden. Hver morgen lå der en lille seddel ved siden af din kaffe og dit brød. Jeg lavede morgenmad på sengen, for sådan viser en mand sin kærlighed. Og jeg spurgte, vil du gifte dig med mig? Du smilede og sagde nej. Jeg spurgte igen og igen. 8 gange måtte jeg spørge, før du endelig sagde. Men din mor skulle skrive under, og hun sagde bare nej. Så skrev jeg de mest søde breve, verden nogensinde har set. Så søde, at man næsten fik kvalme. Til sidst gav hun op. Hun sagde, kom op og hent papirerne, så får I os det med. Vi tog papirerne først, for hvem turde vi ikke stole på. Postemand kunne hente den 23. december. Stod vi i Sjællandsgades kirke, min mor gav os brylluppet, og vi sagde ja. Din mor prøvede at ødelægge dagen, men hun kunne ikke ødelægge os. Kun én ting manglede, den bryllupsrejse vi stadig skylder hinanden. Vi ventede længe på børnene, men de kom. Og i dag har de givet os børnebørn. Når 2 af vores 3 drenge kommer og hjælper mig med haven, huset og bilerne, så tænker jeg, hold kæft, hvor har jeg været heldig. Så kom dagen, hvor lægen sagde, du har lungekræft. Først troede jeg ikke på det, nu tænker jeg kun på én ting. Giv mig lidt mere tid, tid med Susie, tid med børnene, tid med børnebørnene. Og I du alene med min kone, den bryllupsrejse vi aldrig fik. Sidste omkvæd, og den dag jeg ikke er mere, så håber jeg drengene passer godt på dig. For du har kæmpet nok i livet, Susie, hvis jeg fik lov.
1, 2, 3, 4, 5, 6 gemmer jeg aldrig.